Jeg ved ikke, hvor den ligger vingen, men det, den blinker. Altså, det er jo lige meget hvem. Den kører plovflyven derned. Nu blinker den. Hvordan den kører. Tror I skal håndstarte den? Ja, ja. Skal jeg kaste den, eller vil du have den? Nej, jeg vil gerne have, at du kaster den. Det må du gerne gøre. Vil du selv kaste den? Ja, jeg kan godt kaste den. Vi havde den bare, du vil bare have den lige ud, ikke? Eller? Ja, sådan set, ja. Og du har fløjet med, lys på? Det ved du godt, ikke? Ja, det er bare så flot, mand. Hvordan skal de pille tato? Nej, den vingen fejler ingenting. Gummibånd jo. Torf, du er simpelthen så sexet i gummibånd. Nej, hvad med selve flyveren? Den må du også være varm. Ja, nej, flyveren den har jeg hentet. Var det der, hvor I så den på filmen, altså den vej? Vi har lige kørt forbi højden. Jamen, det var lige før, jeg kunne se dine spor. Er det rigtigt, Tof? Ja. Har jeg gået lige ved siden af den, eller hvad? Ja, det er ikke meget. Det var det, vi sagde. Ej, var det fantastisk, hva'? Ja. Den er jo helt intakt. Der er jo slet ikke noget, du skal bare... Ved du hvad?
Du skal bare have nogle nye elastikker på. Der er slet ikke noget der. Der er intet. Har du købt servo til den? Nej, det har jeg ikke. Men jeg havde en masse servo. Der er ikke noget i vejen med det. Prøv at se, den der, den er der i orden.